Hvad er igennem det vand der, så larmer det jo noget. Og det gør det også. Det larmer, når man går i det, og så går der lidt tid, hvor der er stille. Og så vælter det ligesom ud over kanten. Der er ligesom sådan en kant rundt, som tager vandet. Men også godt, fordi du ikke smider. For det første forstærker, når man rigtig larmer, ikke? Og så når det er stille, så er det altså virkelig stille. Og man hører ligesom hver en lyd. Ja. Altså man kan ikke stå og fitte nej. Med sit spil på en måde, fordi nej. At alt bliver hørt. Men det er med til at, synes jeg, at understrege det hårde i den her fortælling. Altså det er helt anderledes at spille. Min blødhed ødelægger alt. Og selv i denne sag får det mig til at vakle.